Hej, velkommen til Blindbær. I dag skal jeg vise jer lidt om vores 252 kubik snitslynge. Denne maskine egner sig godt til dig, der har en stor indkørsel, et parkeringsareal, et indgangsareal eller et fortov, eller hvis du bare ikke har lyst eller tid til at rydde sne på den traditionelle måde. Denne snitslynge kan kaste sneen helt op til 15 meter væk via udkasttuden. Udkasttuden er justerbar i både vinkel og højde, så du nemt kan vælge, hvor sneen skal lande. Du kan nemt justere arbejdsdybden helt op til 4 cm. Det kan være en stor fordel, hvis du f.eks. skal køre på et ujævnt underlag, såsom en grusvej. Desuden har den arbejdsbredde på hele 66 cm, så du hurtigt kan rydde din indkørsel eller dit fortov. Maskinen er monteret med varme i håndtagene samt LED-lys, som giver et bredt og klart lys, så man har mulighed for at rydde sne i de mørke og ekstra kolde timer. Denne snitslynge er monteret med lagfødder. Det giver maskinen en større trædeflade, hvilket minimerer risikoen for, at den sidder fast i f.eks. dyb sne eller tung sne. Motoren er en stærk 252 kubik benzinmotor, der yder 5,2 kW, hvilket gør, at den kan klare en snedybde på helt op til 54 cm. Knivene på aksen er monteret med springbolte, hvilket gør, at de knækker, hvis du skulle være så uheldig at køre ind i noget, eller hvis der gemmer sig noget under sneen, som du ikke kunne se. Maskinen har 6 fremadgående gear, samt 2 bakgear, hvilket gør det nemt at finde en passende hastighed og trækkraft til netop dit arbejdsområde og din snemaskine. Denne maskine er med elstart via 230 volt. Du tilslutter blot forlængerledningen på stikkontakten, og snitslyngen startes nemt med et enkelt tryk på knappen. Du har selvfølgelig også mulighed for at starte maskinen via rekylstart, hvis du ikke er nærheden af 230 volt stik. Og med en egen vægt på hele 110 kg, får du her en virkelig kraftig og robust maskine, der ikke står tilbage for lidt sne.